Pisse over i græsset. Night vision! Nej, du må ikke gå derud. Det er helt vådt, det gør. Ej, vi skal lige vende om her, tror jeg. Nej, vi går jo ind her. Ja, det er ånden. Vi med lorten, nu tager Thomas op. Sidste mand lukker. Au, au! Og så var det sådan en ski herude. Hej, Sofus. Hej, dejlig hund. Så kom du også ud.